Hej så venner, og velkommen til. Det her er min video med min nyeste build. Det er min egen computer, og jeg filmer det her med min iPhone, fordi det får jeg altså det bedste billede med, så I må lige bære over mig. Det kan godt være, det ryster lidt, men det er altså bare mig, der er lidt smadret på den facon. Men sådan her ser det altså ud, kabinettet. Og til at starte med, så har jeg besluttet mig for, at den 24. december, der trækker jeg lod om de her spilkoder her. Og det er som sagt to Batman, Origins, ja, jeg tror nok det er det, Batman Arkham Origins rabatkode, eller spilkode er det jo så. Og så det her bundle her med Splinter Cell Blacklist og Assassin's Creed Black Flag, som jeg allerede har lagt nogle videoer med. Og det bliver den 24. december, og måden I deltager på, det er faktisk noget jeg allerede gør. Det er til alle mine subscribere, som tak fordi at I støtter op om det her, og interesserer jer for det vi laver. Så jeg vælger 3 tilfældige, og så må vi lige finde ud af, om jeg sender dem her med posten til jer, eller jeg kan nøjes med kun at sende koden i en mail til jer. Og så får I simpelthen dem. Og det bliver den 24. december, jeg finder ud af, hvem det er af jer, der får muligheden for at vinde det her. Men lad os gå tilbage til computeren. I får lige et hurtigt kig her. Sådan her ser det altså ud foran. Det er et InWin GR1 kabinet, Full Tower eller Big Tower kabinet. Og jeg prøver lige at gå sådan langsomt rundt her, så det koster alt for meget. Kæmpe stor lækker glas i. Og det er et lækker kabinet, der er sygt god plads inde i det. Det er også stort. Hvis vi starter foran, så har vi her vores kontrolpanel. Jeg har tænd og sluk knappen her. Jeg har reset knap her og HD lys. Jeg ved ikke hvad det hedder. Blinker når harddisken kører. Så herover der sidder der en integreret fan controller til silence og turbo. Og jeg går ud fra at den kører mellem 7 volt på silence. Og på turbo der får den fulde 12 volt til blæserne. Så ved siden af der har jeg to USB 2.0 porte, mikrofon ind, lyd ud, headset, og så er der USB 3.0, 2 stykker til dem. Op på toppen her, der sidder der den her lille gummiflap her, og hvis man løfter den op, så sidder der en SATA-port til noget ekstern harddiskværk. Og det er ikke noget, det er ikke sat til den her, den er ikke sat til nu. Og jeg ved heller ikke, om jeg nogensinde får brug for det. Altså jeg kan sagtens sætte det til. Det er slet ikke det, men jeg kunne bare ikke se, at jeg får brug for det nogensinde. Så foran, der har vi 3 drevpladser til DVD-drev. Og de afmonteres ganske let ved lige at stikke 2 fingre i hullet der, og så kan de bare klikkes ud. Så det er super nemt. Sådan der, og så har jeg selvfølgelig mit DVD-drev der. Jeg tror ikke det hedder noget vildt sindssygt noget, det kom ud fra min gamle computer af. Det er genbrugt. Og så er der et drevplads her mere. Så her nedenunder, der er der hele den stribe her. Og det er faktisk, hvis man lige klikker det ind en gang, så er det en rist man kan tage af. Rigtig nemt. Og I kan se foran, der sidder sådan noget meget grovt net. Men hvis man vender den om, så er det sådan noget meget fine masker der. Jeg ved ikke om I kan nå at se det i, det er ikke stof, det er noget metal, perforeret metal, så det giver et rigtig godt støvfilter. Og det er lige til at tage, og bag det der gemmer der sig 2 140 mm blæser, der bare river kold luft ind i systemet. Og det er faktisk første gang, hvis jeg sætter den på turbo, det er første gang jeg nogensinde har haft blæser, hvor jeg decideret kan mærke nærmest suget i dem, så meget luft river de ind. Så det ser sådan der ud, og man kan ikke montere, de her blæser de sidder på indersiden af kabinettet, man kan ikke montere 2 blæser her udenpå, som man faktisk havde 4. Der er ikke plads imellem her, medmindre du har nogle smallere blæser end 25 mm, som er standard. Og de er som sagt i rød, og jeg sætter lige den her på igen. Virker super nemt, super fint. Og det ser jo fedt ud foran. Jeg er fandme glad for det. Også det røde der, man har det der X-logo imellem. Kører vi om på siden, så er der selvfølgelig
et kæmpe stort vindue ind til alle lækkerierne inde i kabinettet. Det ser vi på meget nærmere. Det ser vi nærmere på lige om lidt. Vi tager lige kabinettet først. Oppe i toppen der har vi den her lækre buegang her, og der er også med perforeret metal net her, og der er ligeledes op under riller ind til luft, og det samme det gør sig gældende på den anden side af kabinettet. Det ser sådan der ud. Og bag på bagsiden, eller hvad man kan sige, modsatte side, der er det eneste der er. Det er simpelthen hul til en 120 mm blæser eller en 140 mm blæser. Og det her indtake her, det sidder lige bag bagpladen på din processor. Så hvis du kører med en klokket CPU, eller du gerne vil have ekstra køling bagpå, hvor din chip den sidder, så er det altså muligt at montere en blæser her, der kan puste luft direkte ind bag på dit bundkort og køle det på den måde. Hvilket jeg synes er super fedt. Og bagpladen i selve kabinettet, det er nok så stort her, det hul der er. Det er helt hjernedødt. Så hvis man skal montere en CPU-køler for eksempel, om det så er med vand eller det er med luft, så er det ikke nødvendigt at rive bundkortet ud. Hvis du kan styre køleren på bundkortet, uden at have det ned at ligge, så kan du gøre det herfra, fordi der er så meget plads inde bagved med adgang til dit bundkort. Og jeg sniger mig lige rundt her. Jeg undskylder mange gange, hvis det hopper alt for meget. Bagpå det her kabinet, der har vi 4 huller til rørgennemføringer, og det er specielt til vandslanger, hvis man vælger at montere en radiator udvendigt på kabinettet. Bagpå der sidder der en 140 mm blæser, der suger varm luft ud af computeren. Så er der min PCI-porte her, der går ned her. Jeg skulle lige tælle, der er 8 PCI-porte nedad her, og I kan se, at jeg har allerede brugt 4 af dem til mine 2 grafikkort, der kører SLI, og så er der ligeledes til bundkortet her. Jeg ved ikke, hvad den hedder, den IO-panel er det den hedder, til mit bundkort. Og nederst i kabinettet i bunden, der er der plads til at montere din strømforsyning. Og så er der ligeledes ekstra ventilationsgitter her i siden på kabinettet. Op under det her låg her, der er der plads til 320 mm blæser, man kan montere, eller en 360 radiator til et vandkølingssystem. Og den kan ligge heroppe under, ikke heroppe under, men altså inde i kabinettet kan den være. Og nede i bunden, der er der også ligeledes plads til en 220 eller 240 mm blæser, enten til at suge luft ind eller puste luft ud af computeren, eller der er plads til en radiator hernede i bunden. I kan ikke se så tydeligt endnu, men det er der i hvert fald. Og det kræver, at du tager den ene harddisk racket ud, der er dernede, eller der er herom bagved, at man tager den ud, så kan man have plads til de blæser der. Og under i bunden af kabinettet, ved de her indgange til blæserne, der sidder der et aftageligt støvfilter, og det er lavet i samme perforeret metalnet, som vi så foran på kabinettet, så det er virkelig lækkert og nemt at skifte det her støvfilter, hvis man har blæser siddende dernede. Og det samme det gør sig også gældende med strømforsyningen. Dens luftindtake, det sidder også under her på kabinettet, og der er også lavet med et aftageligt støvfilter, så passer på, eller som er man til de andre støvfilter i kabinettet, så det er også super nemt at få skiftet, eller få renset støvet, hvis man har det siddende under der, som bliver suget ind i strømforsyningen. Men i hvert fald, det var lige sådan hurtigt her udenom kabinettet. Jeg håber, I kan lide det. Jeg kan lige prøve at tage sådan et lille afstandsbillede. Og det er virkelig lækkert, det her kabinet her. Jeg ved ikke, om jeg kan styre det, men jeg har min elskede tommelstok liggende ved siden af mig. Den er blevet lidt beskidt. Det er torsdag i dag, og Bodil, hun stormer udenfor. Og jeg stod udenfor et pisse regnvejr hele dagen og bare glædet mig til at komme hjem. Men i hvert fald, hvis jeg lige holder en tommelstok på her, så har vi til det højeste sted på det her kabinet lige omkring 57 cm. Og en bredde på, skal jeg se om jeg kan holde den stille her, omkring 58 cm, eller en længde på 58 cm må det være. Og det har en bredde på
24. Det er simpelthen størrelsen på det her kabinet her. Så det er rimelig stort, men det er som sagt et fodtower og et bæktower kabinet. Eller high tower, det har sagt så mange navne, jeg lægger lige mit tomstok her ved siden igen. Jeg slukker lige en gang for kameraet, så river jeg siden af, og så kan vi se, hvad der er indenfor i den her lækre maskine her. Så er vi kommet indenfor i computeren, og vi får lige lov at kigge en gang. Det er trods alt det mest spændende ved det her. Det er, hvordan det ser ud indeni. Og det ser altså således ud. Og det jeg har i den her computer, det er bundkortet, det er et MSI M-Power, M77 M-Power, hvilket er et virkelig godt bundkort. Det er jeg fandme imponeret over, og nu kan jeg godt nok ikke se det så fandens tydeligt. Men det ligger altså deromme bagved. Nej, jeg kan ikke nå at se det dernede. Det ligger altså deromme bagved. Og det har en tænd- og sluk-knap, det har en reset-knap, og det har en knap til Overclock Genie, som ikke er sat til lige nu, fordi det kan mine køler ikke klare. Så har den blå her, vi kan se, der blinker en gang imellem. Det viser, hvor mange faser. Jeg er ikke helt 100 på det, men det er noget med, hvor mange faser bundkortet det kører med et eller andet tam-tam. Så har det et 8-pins strømstik deroppe til processoren. Det har et 24-pins ATX-stik til bundkortet. Og så det, som jeg døjede med sidst, lige da jeg fik den her maskine, det er det kabel, der sidder derinde. Det er et 6-pin PCI Express kabel. Og det skal man altså sætte i, hvis det er, man vælger at køre med 2 grafikkort i Sli eller Crossfire. Og det sidder derinde, og det leverer simpelthen strøm til PCI Express-portene på de her 2 grafikkort, for ikke at stjæle strømmen fra processoren af. Og det vidste jeg ikke. Så det var derfor, jeg på et tidspunkt kun spillede med det ene grafikkort. Fordi jeg havde ikke det der i, og så fuckede det bare op min computer, den kunne ikke finde ud af det. Og der havde jeg heldigvis min gode ven Daniel Sand. Han havde sådan en adapterkabel her, der laver 2 4-pin Molex stik om til et PCI Express stik, som jeg så kunne få få strøm på det her kort her. Og jeg ved godt, at det bare hænger her og laller. Og det er heller ikke meningen, det skal være sådan, men jeg har ikke gjort noget ved det, siden jeg fik det kabel. Jeg rev det bare lige i og satte det i, og så er vi klar til at spille. Men det bliver lavet om, når jeg får vandkøling i den her computer her, så bliver det hele gemt væk og nice and tidy. Så det skal jeg ikke tage af. Så sidder der 8 GB Kingston RAM, det der 1600 MHz, og det er faktisk min gamle RAM. Jeg havde købt 16 GB Corsair Vengeance RAM, men problemet er, hvis jeg kigger den her vej, kan I se den port helt til venstre. Der stikker min CPU-køler ind over. Så jeg havde altså ikke plads til at få monteret de her 16 GB RAM-blokke. Men de ligger lige her, jeg har dem. Stadigvæk endnu, sjovt nok, pakket ind og det hele. Men de skal monteres, når jeg får mit vandkølingssæt lagt i den her computer her, fordi så kommer jeg af med den her store luftkøler til min CPU, som og den fylder ikke lige så meget vandblokken. Den er bitte lille. Jeg laver en unboxing af det her vandkølingssæt, og så kan I jo se, hvor stor den egentlig er, men den fylder ikke det helt vilde, og så får jeg plads til min 8 GB RAM. Bag min CPU-køler, der sidder der en Intel Core i7 2600K processor, 3,4 GHz, megahertz, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, og den har sådan noget turbo noget til, 3,5. Og jeg regner med, at den skal overklokkes lidt, når jeg får vand på, men nu må vi se. Og jeg kan ikke huske, hvad min CPU-køler hedder, det er noget SYTHE, et eller andet, tam. Ellers udmærket luftkøler, det er slet ikke det, men jeg opgraderer til vand nu. Herinde bagved, jeg ved ikke om I kan se det, der står 34 lige nu, og det er debug monitor. Når jeg booter computeren op, så kommer den med en masse koder, og i tilfælde af der er fejl, så giver den mig en kode, som jeg så kan slå op i manualen til bundkortet. Og så kan jeg så se, om det er RAM-problem eller strømproblem, eller om det er en fejl i Windows, eller det er en fejl i BIOS, osv. osv. osv.
Og når Windows det er bootet op, så viser den, hvad temperaturen er på min CPU, som lige nu er 35 grader, 34 grader. Og jeg synes, det er kanon lækkert. Det er en mega fed detalje. Jeg er i hvert fald glad, for jeg bruger det faktisk rigtig meget, selvom computeren står nede under mit skrivebord. Så er der mine to Gainward GTX 770 og grafikkort 4 GB. Sidder i SLI, jeps, og de virker bare kanonje. Virkelig glad for de her to kort her. Ingen problemer med dem overhovedet. Og der bliver som sagt smidt vandkøling på begge korter. Og det kommer der meget mere om i den næste film. Og de sidder også begge to i strøm forbundet, selvfølgelig. Og så har jeg min strømforsyning hernede. XFX Pro 850 watt. Og den fedeste ting, jeg kan lide ved den, der står Play Hard lige hernede under deres logo. Det synes jeg er mega fedt. Det eneste jeg er ked af ved den her strømforsyning, det er, at alle de kabler, den er semi-modulær. Så alle de kabler, der hænger fast på strømforsyningen, som jeg ikke kan pille af, de er sleeved i sådan noget sort her. Men de her kabler, som man så kan ploppe i den ekstra, det er bare sådan noget kedeligt sort plastik. Når man blæser. Det er bare sort plastik, og det synes jeg, det er lidt ærgerligt og lidt synd, at der ikke lige blev smidt noget kabelsleeving udenom dem. Og det samme med dem her til mit nederste grafikkort, det ser bare ulækkert ud. Så nu har jeg valgt det, at jeg ønsker mig noget kabelsleeving i julegave. Jeps, sådan er jeg. Og så sliver jeg simpelthen alle de kabler på den her strømforsyning. Så det bliver ensartet, kan man sige, og jeg synes, det ser voldfedt ud. Det skal selvfølgelig være rød kabelsleeving, og så overvejer jeg at hver tredje, eller måske hver fjerde ledning, især på ATX-stikket, 24 pins, at de skal være sorte, så det bliver sort og rødt kabelsleeving. Og måske op på de her 8 pins stik her, PC Express stik, og det samme med den op til bundkortet. Og alle de her små naller, nogen der går rundt omkring, bliver i sort, hvilket bliver totalt hyper nice jo. Her på siden af min harddisk rack, der sidder også en 140 mm blæser i rød, der suger kold luft lige ind på grafikkortene. Og her der sidder de to også, 140 mm blæser. Og herinde der er harddisk rackets til min SSD, den sidder derinde. Og så der er sprunget en over, og så hernede der sidder min 1 TB almindelig harddisk, som i gamle Windows det lå på før. Og der er så de valgt at lave en mellemrum imellem, så der kommer lidt dejlig kold luft ind imellem. Og så er det ellers bare tomt ned i alle de andre. Den er helt tom, computeren, så har jeg ikke brug for mere. Og det hernede, de sidste 3 hernede, det er sådan en racket, du faktisk kan tage ud og skrue af, og så trække den ud, men jeg har ikke lige fundet ud af, hvordan det virker endnu. Og så er der så plads herinde. Nu skygger for mig selv. Så er der plads herinde til en radiator. Yes! Det var sådan set alt efterhånden, tror jeg. Jeg er kommet igennem det hele. Den ser lidt rodet ud med kablerne, det ved jeg godt, men jeg gider ikke at gøre så meget ud af det lige nu. For jeg ved, at jeg kommer til at rive hele lortet ud igen lige om lidt, for at montere vand på, men sådan er det jo. Den virker, den kører super godt. Og ja, det er Killer Beast af en maskine altså. Battlefield, det tror jeg spiller på Ultra med 150% Revolution Scale, tror jeg nok det hedder. Det testede vi lige i går, der sidder jeg og spiller med en 60-70 fps eller sådan noget. Så det er rimelig sindssygt. Hvis jeg smider den op på 200%, det der Revolution Scale, jeg kan godt gøre det. Den falder til en 50-60 fps, tror jeg. Men det er ligesom, at det kører ikke så flydende spillet. Det hakker lidt. Så det lader jeg bare være med. Og jeg kan alligevel ikke se forskel. Men det ser i hvert fald sådan ud. Yes. Hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål, så må jeg meget gerne skrive. Jeg vil også gerne have en kommentar på filmen. Hvad jeg synes om det, og bliver noget, vi ser mere af. Jeg ved godt, at det er totalt amatøragtigt med at stå og filme sin telefon og sådan noget, men jeg har fandme ikke andet. Men det var ligegyldigt. I kan se, hvad der er, jeg vil vise, og I kan høre, hvad der er, jeg vil fortælle. Så ellers pas på jer selv derude, og have det rigtig godt. Og husk nu til jul, der trækker jeg noget om de der 3 spilkuponer, og så tager vi den derfra. Vi ses. Hej!